Wir hatten gennem richtig lange Zeit gegangen und drömt um, at holde en eller et eller andet arrangement, der kunne få kickstartet de elever, som måske ikke synes, det er sådan rigtig nemt lige at starte på gymnasiet. Det, der var målet, var selvfølgelig at fastholde flere af dem på HHX og gerne hos os. Og så var det det med de gymnasiefremmede elever, som vi også tænkte meget på. Det er klart, at vi tænker på de gymnasiefremmede elever, fordi den sidste opgørelse viser, at vi har ca. 70% elever, der kommer fra ikke gymnasievante hjem. Så derfor så er der rigtig meget at tage fat på for de elever. Vi gik og tænkte meget på, at der er fodboldcamp, og der er badmintoncamp osv., så hvorfor skulle vi egentlig ikke også have en camp, som forberedte eleverne til at gå på gymnasiet? Og derfor blev vi rigtig glade, at vi havde chancen for at søge gennem holdfastprojektet, fordi så kunne vi ligesom afprøve det, uden at det gjorde for ondt i økonomien. Det vi besluttede, at der skulle være i fokus, det var det førfaglige sprog, fordi gennem samtaler med eleverne ved vi, at det er noget af det, der er rigtig svært. Der er rigtig mange ting, som de bare ikke kender, når de kommer hos os. Selvfølgelig skal de ikke kende dem, men der er jo mange begreber, som er nye for dem. For eksempel, når de skal til at arbejde med virksomhedsøkonomi, så får de behov for at vide, hvad et kvartal er, og det ved man altså ikke, når man bare sådan kommer til os. De skulle også kende gymnasiekulturen, det med at tage lidt ansvar for sig selv, det med at finde ud af at få planlagt sin tid, fordi det er jo nødvendigt, fordi vi er desværre ikke læselektiefri. Og så tænkte vi også, at det måske kunne være en hjælp for nogle af dem at kende skolen i forvejen og føle sig trygge allerede, når de kom. Så det vi sådan planlagde, at der skulle ske, det var, at vi ville give dem 5 dages undervisning, og de skulle møde hver dag fra klokken 9 til klokken 15. Og det skulle være i ugen, før de startede. Så det betød altså, at vi skulle starte den 1. august. Så var der en weekend, og så skulle de være færdige den 7. august, fordi vi havde ordinær skolestart den 9. Og så tænkte vi, det var nok meget godt, hvis der lige var en enkelt fridag indimellem, så de lige kunne puste ud med deres oplevelser, inden de skulle rigtigt i gang. Da ugen var gået, og jeg havde den der snak med eleverne om, hvordan vi kunne hjælpe dem, og hvordan de kom videre, så var det helt klare indtryk, at de følte sig helt utroligt motiverede, fordi nu synes de bare, at det der med, at de havde spillet Tour Economy, og de havde lært noget om afsendingsøkonomi, de havde været i København, nu vidste de virkelig, hvad det var, at det hele gik ud på, og de synes det var rigtig spændende. Så det var jo rart. De sagde også, at de var trygge ved at starte, og de påstod, at nu ved de godt, hvad det er, der skal til med hensyn til planlægning og med at nå det hele. Det må vi så se hen ad vejen, hvordan det reelt bliver. Men det var den fornemmelse, de gik med, at de kunne godt se, at selvfølgelig skulle man da lave lektier, og selvfølgelig skulle man planlægge sin tid, og det er selvfølgelig også taknemmeligt at sige det. Så har jeg været hen og kigge på, hvordan det ser ud lige nu, og vi har stadig alle eleverne, bortset fra en, og det var pudsigt nok hende, der også meldte fra på anden dag, og syntes, det ikke var noget for hende. Jeg var hende og undersøge, hvilken klasse hun skulle i, og det var min studievejlederkollega, der skulle have hende. Og derfor havde jeg sagt til hende, du skal have fat på hende rigtig hurtigt, fordi jeg tænker, jeg kunne se på hende, der var, eller jeg kunne høre på hende, der var rigtig, rigtig mange andre ting, end bare lige det at sidde der. Der var nogle personlige problemer bagved, og hun nåede også at melde sig ud anden dagen på uddannelsen. Så hun var slet ikke klar på nogen som helst måde. Det vi også kan se, det er, at de elever, der var med i campen, de har lært hinanden at kende så godt, så de faktisk har et lille netværk på tværs af studieretningerne. Så det er ikke bare deres klassekammerater, de kender, for man kan stadig se, de føler sig en gang imellem, eller mødes lige nede i kantinen eller noget andet. Og det synes vi selvfølgelig er rigtig rart.